Hejsa. Så er vi kommet på Northside. Går det godt? Jamen, vi glæder os rigtig meget til at se tre dage med glade mennesker og en fed stemning her på festivalen. Og ikke mindst nogle gode toiletbesøg. Ja. Hvad er jeres forventninger til jeres projekter? At folk bliver overrasket. Ja, og at folk giver det videre til andre. Siger, hey, jeg var lige inde på Northside-toilettet, prøv det lige. Er I glade? Er I klar? Nu er Northside gået i gang. Vi er så glade! Det bliver så fedt! Ja, vi er fuldstændig klar. Altså, vi synes, det er et koncept, som man sagtens kan føre videre på mange andre festivaler. Og også det der med at give den her toiletoplevelse noget fedt. Altså, et toilet, det skal ikke bare være sådan noget, der skal overstås, men rent faktisk noget, der kan være sjovt. Så det glæder vi os sindssygt meget til.